Buffet er det værste, jeg ved. Det er det altså. Så det er håbløst. Det der buffet er spøgelse. Folk, de er jo vilde med buffet. Der er stærkt imod det der med, at man skal stå i kø, og man skal stå og knuppe, og være i tvivl om, skal man have det, eller skal man have det, man rækker ind. Det er ikke godt. Der er direkte stærkt irriteret. Jeg kan bedst lide det lidt brød, der er lidt sødt og sådan noget, ikke? Og det er jo ikke inde overhovedet. Det kan man ikke finde. Og hvor står kaffen hen? Den er jo som regel gemt i et hjørne. Altså, det holder jo ikke. Og alle mulige slags æg. Jamen, jeg gider ikke. Jeg springer over æggene. Æg bliver smuglet ind i alle mulige former. Så kommer det ind som... Den værste form, det er dog omeletten, ikke? Den overlever jo alle udrensninger, men den er der stadigvæk, og den er dødkedelig. Så skal man også have pandekager, så skal man have æbleskiver, så skal man have... Jeg ved ikke hvad. Altså, det er som om alle kulturer skal bringes på bordet på én gang. Så står man jo der ved en ostekarusel og skal betjene den. Og det er jo efterhånden, man kan jo bare kigge på dem, der var der før. De har gjort det rigtige, så jeg har fundet ud af, hvordan man skal gøre det. Men jeg synes ikke, det er det sjoveste i verden at skære sådan en ost af på den måde, som en rundkreds. Hvad er det for noget? Jeg tager så 4 skiver i stedet for 2, for at få lidt mere ud af det. Men det er jo tendensen, at man skal have mere ud af det i det hele taget. Folk er vilde med at få... Mange, mange ting. De sidder med kæmpe stabler om morgenmad. Alt muligt. Dynget op på et fad nærmest. De sidder og er forvirret over alt det, de har taget. Som om de har overrasket sig selv med mængden. Behøver ikke buffet. Behøver ikke at være forklædt som alle mulige topnumre. Det gør det jo ikke, som om det er et cirkus eller tivoli. Med alle mulige karuseller og alt muligt skidt og lort. Jeg vil gerne bestille fra kortet. Vil I have det her lidt? Det er sgu da meget bedre.